Jeg er klar. Janus skal ud. Janus, kom ud. Dan, der er klar. Og løb af, hvor du kan. Go, Dan! Kæft, Dan, han kan løbe. Ja. Jeg er god til at spille fodbold. Sådan, Tobi! Men problemet med Dan, det er, at han går kold lynhurtigt. Hvad? Problemet med Dan, det er, at han går kold lynhurtigt. Så I kan ikke bruge ham ret længe. Det er mange billeder. Vi kan gav mig den her. Leo, har du en kommentar til kampen? Jeg overvejer også noget med, at... Selv vildt! Laura! Ikke? Du sætter op til det. Helt vildt, mand! Ja! 5 minutter og 5 sekunder! Godt, Pia. Kom nu! Kom så, drenge! Men vi er patter. Det er hvordan man spiller Brasil! Nu skal vi få Julia og Duncan. Hvad har de på? Nej, ikke igen. Havde de ikke kommet en udskifter? Det tror jeg ikke. Han har lavet Nu ved jeg, hvorfor det klør sådan på mit lår. Lena, jeg sidder fordi jeg filmer. Jeg har fået en mygstik. Hvornår? Saulo! Tid! Lad da være! Hvor er det dumt! Jeg tror, det er det. Ikke kan sige. Hvem? Jeg tror, jeg har det dehydreret. 10 sekunder til udskift! Vi kan vinde en godnatlæsning. Jeg ved ikke, hvad vi taber. Nej, der er ikke blevet sat noget om, for hvad vi kan vinde. Det er åbent. Jeg hørte på Bubi, at det er blevet fri i sengetid. Nej, det må de ikke spille. Nej. Det var en rigtig god kamp. Vi har sgu virkelig klaret det godt den her gang. Vinder vi Stein? Selvfølgelig gør vi det. Hvad står der lige nu? Jeg er faktisk ikke sikker på, at vi har scoret så mange mål, så... Står det 6 til os? Sådan. Sådan, Stein! Det er fandme lækkert, det her. Jeg bliver fandme knoklet for lang tid, det her. Hey, Stein! Hvor fanden er bolden henne, mand? Bolden den er... Sådan! Samle hugen op, ja! Stærk, ryk på! Sådan, Dan! Ja! Nej, jeg kan ikke gøre en kæmpe. Jeg kommer til at synge en godnatsang igen. Det er ikke godnatsang, det er godnathistorie. Godnathistorie, det kommer til at synge igen og igen. Jeg scorede et mål på 4. Nej, det er fedt. Hvad er det, du står, Dan? Ingen taklinger. Og så stempler du. Hvad fanden laver du, mand? På en bold. Nej, Kenneth. Det var ikke så delicious, det der.